Hvem er den hurtigste YouTuber? Er det mig, eller er det kender du det? Det er jeg altså taget ud til WOW Park for at finde ud af. Den her video er nemlig betalt og sponsoreret af WOW Park, for vi skal altså finde ud af, hvem der er den hurtigste. Vi skal altså udfordre os selv med nogle meget grænseoverskridende dyst, hvor vi virkelig kommer på udebane. Og taberen skal til sidst udføre en virkelig forfærdelig straf. Ja, man vil altså ikke tabe. Derudover vil jeg altså også sige, at jeg holder meetup den 6. juli sammen med Kender du det? I WOW Park i Billund. Det kan I læse meget mere om i beskrivelsen. Vi er simpelthen kommet frem, og vi står her foran modstanderholdet. Dem skal vi ikke klappe så meget, det skal vi ikke. Men vi har altså også mit hold her. Ja! Yeah! Og vi skal finde ud af, hvem den hurtigste YouTuber er. Det er jo selvfølgelig også, det er det jo. Ja, det er det. Men I kommer til at tabe. Rolig nu. Men vi skal i gang med noget opvarmning, og vi har sådan nogle dyster senere. Men det kan I få lov til at se lige om lidt, fordi inden vi lige starter, så skal jeg altså lige sige, at der er meetup i Billund WOW Park den 6. juli. Og det bliver mega fedt. I kan både møde mig. Kender du det? Det bliver mega godt, men mere om det senere i videoen. Lad os komme i gang med noget opvarmning. Lad os gøre det. Kom nu. Det er simpelthen klaret op, som I kan se, og vi skal altså nu ud. Vi skal altså opvarme, venner. Jeg glæder mig så meget, David. Vi skal se parken, vi skal lige varme op, vi skal lige være gode her, fordi at der er altså noget på spil. Der er noget af en straf, som vi ikke gider at have. Der er én ting, der er sikkert. Ja. Vi skal ikke tabe den her konkurrence. Vi skal ikke tabe den her konkurrence. Det kommer ikke til at ske. Men vi skal ud og lege nu. Vi skal ud og lege, vi skal ud og øve os, vi skal varme op, så lad os finde nogle ting, vi kan lave. Vi er kommet over til det første sted, hvor vi lige skal varme op, og det er altså her med sådan en kugle her på et reb, og vi starter altså lige med Shadys, der skal slynge den, fordi det der går ud på, det er at man skal få den her kugle til at ryge så langt den her vej som overhovedet muligt. Man kan se sådan en måleenhed hernede, og det handler bare om, at den skal komme så langt som muligt den vej. Så lad os se, hvad Shadys dur til. Altså jeg vil sige, nu har jeg prøvet det her før, og nu har Shadys altså lidt styr på det her, ser det ud til. Okay, jeg følte lige, jeg havde den der, men det havde jeg ikke. Nej, nu prøver jeg lige. Okay, jeg føler ikke, det der var dårligt. Jo, den nåede til hakket lige efter stolpen. Det er blevet Mortens tur, lad os prøve at se. Jeg har jo valgt det her team her. De har bare at være gode, fordi at vi skal ikke tabe det. Der er noget af en straf på vej. Okay. Ja. Okay. Det er faktisk endnu værre. Godt så. Nå, lad mig vise det. Fordi hvis vi skal op i den her disciplin, så har det bare været godt. Ja. Jeg giver sådan lidt op, for jeg kan sgu ikke huske det. Du skal ikke kaste, David. Det ved jeg jo godt, men jeg får ikke det power på, som jeg vil. Jeg kunne få den helt ned ud af skala førhen jo. Ja, det gjorde du jo. Det gjorde han jo. Det gjorde han jo. Han gjorde det jo. Okay. Nej, den røg opad. Det var kortere end mig, David. Ekspert. Det synes jeg er komisk. Godt, prøv at høre. Det er opvarmning. Vi skal til noget andet nu, fordi at Mads, du klipper bare alt det her ud. Næste ting, vi skal opvarme med, det er altså det her. Og Shadys, vil du lige forklare, hvad det er? Ja, det man skal i den her udfordring her, det er, at man skal lægge benene op på over kors her, og så skal man holde balancen. Men man må altså ikke røre den her pind på jorden, lige så snart man har væltet en af de andre pinde herovre ned. Det er super svært. Så når du slipper den der, så skal du vælte alle 4 uden at røre jorden. Ja. Lad os prøve at se, om du kan. det gik meget godt. Du fik en. Hvad? Hvad? Kom nu lidt! Ja, jeg er klar til kamp! Jeg skal lige hjem momentummet. Bare rolig, guys. Jeg ordner alle de andre baner med den måde. Det var 2. Det er bedre end Shadys. Og det er en sejr. Jeg er bedre end Shadys! Alright, næste disciplin, hvor vi lige skal opvarme her, det er, at jeg skal rulle på den her hele vejen ned til det andet tag. Og jeg må kun holde fast i den her. Okay, jeg har den, gutter. Jeg har den. Lige op og stå her. Jeg tror, det er nemmere at gå baglæns, ikke? Rul min gris. Okay. Altså, på morges, der kørte i bil sådan der. Jeg håber ikke, vi skal op i den disciplin, når vi skal imod drengene. For så har vi tabt. Vi har allerede tabt. Wow! Park! Wow, Park! Morten, grib pindene! Du overtalte mig! Nej! Jeg fik en! Jeg fik 2! Var det det hele? Jeg fik 3. Personligt angreb! Du ved ingenting! Du ved lige så meget som... Nej! Du ud af banen! Vi står lige nu i et kæmpe net, og det er altså fordi, at prøv at se, hvor mange bolde der er her. Det er altså et rimelig griner net. Det kan man altså også prøve i afpakke. Det går ud på, det er den første person, som får både sig selv og sin bold ned i den anden ende og rører nettet. Er I klar, gutter? Ja! Sæt i gang! Der bliver rullet for alle gardinerne. Shadys, du skal også selv røre nettet. Han rørte det! Nu er Shadys altså godt skuldret til at skulle gøre det her igen, hvis der bliver en dyst med det imod drengene. Hey! Men det er godt nok sjovt. Hygger jer, drenge!
Alright, gutter, det var opvarmningen. Ja, simpelthen. Jeg er også godt varm, det vil altså sige. Jeg tror, vi er godt klar til dysterne. Så skal vi hoppe over og lave vores team outfit. Kan vi kysse først? Morten, ikke på optagelse. Vores hold havde nu varmet op, og vi er max klar til dystene. Vi gik tilbage til campen med de andre, som i øvrigt er en virkelig hyggelig camp. Der er alt, hvad man decideret skal bruge, og så blev der serveret lækker mad. Det er helt vildt at tænke på, at man kan bygge det her ude i en skov. De har virkelig formået at bygge et fedt og hyggeligt sted. Og her skulle vi altså tilbringe aften og natten sammen med de andre for det andet hold. Men for at blive 100% klar til dyst, så skal man selvfølgelig lige have styr på teamnavnet, teambanneret og team t-shirts. Gutter, det er altså begyndt at regne en lille smule, men forhåbentlig skulle det altså klare op til den rigtige dyst. Det håber vi virkelig. Vi har altså sådan en her med. Det er vores fane, vores flag, og det skal vi altså have lavet nu. Hvad skal der være på? Gamertags. Heste. Træer. Chokolade. Vi er ude i skoven. Ja, skal jeg tegne et træ? Tegn 2 træer. 2 træer. Et træ i hver side her. Prøv lige at se her. Et skævt træ. Sådan der, og så lige lidt hår her, og lidt hår her. Jeg har ikke noget hår. Sådan er der jo ikke noget hår. Jeg har ikke noget hår. Åh ja, det streger vel lige ud her. Krænket. Sådan der, så har vi streget hans hår ud. Super duper. Nå, nu er det din tur til at tegne noget. Okay, hvad med sådan en stor atomeksplosion i baggrunden? Sådan en naturdisaster. Hvorfor har vi Morten med på holdet? Tag en tornado eller noget. Ja, tag en tornado. Okay. Ja, gør det. Sindssygt meget tornado. Okay, så går den lige så stille længere og længere ned. Og så kan du se, at vi er sådan low-key bange. Vi smiler med indre, fordi vi er bange for, at den bliver suget. Alright, jeg tror simpelthen, den er done. Skal vi lige prøve at se her? Kan vi lige få en vurdering ned i kommentarfeltet? Hvad siger vi så? Vi har brugt lang tid på det, ikke? Ja. Så er det på pinden. Altså, det ligner næsten sådan en rigtig sørøverflag. Jamen, det er jo fordi, det er det. Men vi mangler faktisk også t-shirts. Og jeg har altså også købt noget andet. Så skal vi ikke næsten bare lige hoppe over og så lave dem? Jo, vi skal. Okay, vi har altså fundet vores holdtrøjer. Vi har fundet vores hatte. Den ene hat. Hvor er den anden? Jeg ved ikke, hvor du har lagt din. Vi mangler nogle hatte. 2 hatte på. Morten har vores hatte. Og det her, det er simpelthen holdet. Men vi skal lige hurtigt have gjort det lækkert. Så vi har taget nogle tusser. Og de andre, de må altså ikke se, hvordan vores holdtøj det bliver. Men vi skal i gang. Har vi en plan? Ja, vi har en plan. Det skal se totalt godt ud. Vi skal have et holdnavn. Hvad skal vi hedde? Team Toblerone. Okay, vi finder på et navn uden Mortens hjælp. Okay. Hvad skal vi hedde? Vi skal jo hedde noget sejt, altså. Hvem er seje? Det er... Morten Mønster. Morten Mønster. Ja. Go. Hej Morten. Hej Morten. Hej. Vi er i gang med noget sejt, og hvad hedder det? Vi mangler et teamnavn. Hvad kan man hedde, som er sejt? Og du er gamer-ekspert, du ved det. Ugly Birds. Ugly Birds. Greb en fugle. Det hedder vi. Tak Morten. Du har hjulpet os rigtig meget. Godt. Vi skal hedde Ugly Birds. Hvad farve skal vi køre? Jamen hvad farve er en grim fugl? Den er vel alle de grimme farver. Kan vi vote Morten af holdet? Skal der stå Ugly Birds, altså med et S på? Nej, vi skal være lidt sejt med et sæt. Ja, vi skal ikke kunne stave, det skal være virkelig grimt. Men vi skal have styr på det. Vi skal være et godt team. Så skal vi simpelthen bare have dem på. Er vi klar? Transformation. 3, 2, 1. Øj, hvad siger I så? Wow! Gamer. Ja. Jeg fik en trøje med. Du fik en trøje, okay. Nå, jamen vi er simpelthen klar. Bortset fra én ting. Vi mangler krigsmaling. Første dyst er Tarzan-banen. Vi skal altså igennem en stafet, hvor vi deler banen op i 3 dele. Jeg tager første del, Morten tager anden del, og Shadys tager tredje del. Morten må først starte, når jeg har klappet ham i hånden. Tiden stopper, når Shadys kommer i mål. Hvis en person rører jorden, så bliver der lagt 10 sekunder oven i tiden. Det hold, der får den bedste tid overall, har vundet dysten. Team Ugly Birds, sæt i gang! Kom så, David. Ja, den er der. Ja. Stærkt. Okay, så den her vej, eller hvad? Okay. Kom så, du har den her. Ja, jeg har den. Okay. Ja, jeg har den. Ingen strafpoint til mig. Skal jeg herover? En af dem. Der er lidt langt. Okay, super. Og nu på første hus. Kom så. Ja. Det er lidt hårdt. Du må ikke falde ned. Nej. For alt i verden, lad være med at falde. Nej. Okay. Kommer sådan her? Ja. Okay. Du har den der. Ja. Den er der. Hvordan næsten fjerne hoved? Okay. Og kom! Ja, så jeg skal i gang. Jeg skal gå på din nu. Ja.
Hvorfor er der ræb? Der er tid på jo! Ja, der var fedt! Kom nu! Jeg klarede det så nemt jo! Tarzan har ingenting på mig. Eller noget. Bevar koncentrationen. Ja. Okay. Og du kan slappe af, når du bliver gammel. Min løgpose fik næsten suffering. Ja. Okay. Epic parkour. Jeg er glad for, at jeg er fyldt 30. Er du ikke det? Nej. Du har den. Oh my god. Og så bare op igennem dog. Net min værste fjende. Kom. Okay, hvorfor skal det være så smalt? Jeg er ikke en lille fyr, jeg er ikke Shadis. Du har den. Jeg har den i hvert fald. Jeg kan allerede høre Johnny Gade lave grin med mig. Prøv at se, Shadis er lige der. Altså, du har den jo. Du har den. Jeg har den, ja. Oh shit. Så skal du igennem det der. Oh my god, hvorfor håndtag I? Bare hold fod ind i det der. Kom så, Morten. Hvor er det svært. Det er fint. Jeg skal lige ved at være der. Dumme håndtag. Okay. Sådan der, det var den sidste fod. Okay. Så er det bare over på forret derovre. Stærkt. Vi elsker naturen. Skud til naturen. Skud til Vipse. Skud til blomster. Skud til Benjamin Hav. Skud til mormors kager. David. Ja. Kom, du har faktisk tid til det der. Jeg prøver. Ja. Kom nu! Der kommer Shadis med den tid. Og Shadis, du har bare været hurtig. Du skal redde til bilen. Bare tåret foran dig. Nej. Det var en gang, han ramte. Oh my god. Okay, jeg har tåret foran. Det er langt bedre. Virkelig godt. Jeg har et rigtig godt... Vi kører den safe. Du har godt udsyn. Fedt, mand. Ja, tak. Shadis, make me proud. Ja! Gå. Ja. Nej, Shadis. Kom igen. Husk fokus. Jeg holder fokus. fokus. Falde ned. Jeg holder fokus. Ikke op. Jeg synes allerede, han er bred nok. Det er han også. Det går sindssygt godt, det der. Det er fantastisk. We got this. Sådan der. Nej, Carsten har ingenting på dig. Sådan. Det er åndssvagt, hvor tæt på du er, Shadis. Det er fuldstændig fjollet. Du har den bare ikke faldet ned. Jeg falder ikke ned. Endnu. Du er så tæt på. Du er så smuk og dejlig. Sov på stenen. Sådan. Ja tak. Videre. Slå for helvede. Du er lige ved at være der. Bare lige røg. Og han nailer dem bare perfekt. Sådan, Shadis, det er smukt. Kom så, Shadis. Ned på enden af den her, og så er du done. Ned på den fine spiderweb. Kom så, Shadis. Kom så, Shadis. Du er så tæt på. Sidste kraft nu. Der. Ja! Sådan, Shadis. Sådan. Nu, bror. Ja! Sig mig op lige først. Kom op, kan løfte munden. Ja. Sådan. Det var en god tid, føler vi. Jeg elsker jer, drenge. Jeg elsker jer. Jeg tror, vi skal videre. Ja, vi skal gå nu. Ses morgen. Jeg elsker jer. Jeg elsker jer. Yes, boys, vi er nu nået til dagens sidste aktivitet. Vi skal op og prøve Edderkoppen, Skandinaviens højeste fritfaldsrutsjetårn. 20 meter højt. Alle mand skal helt op og ned igen, og det er på tid. Er I klar? Ja! Let's go, man! Team Ugly Bird. Ja. Sæt i gang! Så er det i gang. Oh my god, okay. Små tykke ben kan gøre. Det er ikke langsomt, David. Det skal gå stærkere til det her. Ja, det går hurtigt det her, synes jeg. Det er i gang jo. Kom så, David. Det er nu. Se ham kravle. Men han kravler ikke hurtigt nok. Han er forholdsvis hurtig, synes jeg faktisk. Sådan, David. Du er næsten op på den meget fine, fejlige rutsjebane, og så skal du bare ned ad den. Det er hårdt. Skynd dig. Okay. Der. Toner på. Nej, du har fået sat dig oven på den her. No. Sådan der, ja. Yes. Okay. Min hat! Det var nøjeren! Morten! Go, Morten, go. Det er virkelig hårdt. Held og lykke, siger jeg bare. Kom så, Morten! Jeg prøver. Du har den! Kom nu, Morten! Kom nu! Gør det for holdet! Han er allerede deroppe, jo. Morten har den. Han rutscher nu. Der kommer, drenge! Min hånd! Oh my god! Totalt grineren! Ja, mine to, jeg er ligeglad. Kom så, Morten. Gør mig stolt, Shadis! Oh my god. Jeg skal have mere luft. Jeg ved ikke, hvad den har været. Let's go! Kom så, Shadis! Jeg spiller! Du har den! Gør din mor stolt! Ja! Jeg føler, vores tid er okay. Ja. Nu, altså Shadis, han kan ødelægge det helt, men jeg tror, vi har den. Du løber bare, Shadis! Ja. Kom nu lidt! Det er det afgørende! Yes. Ja.
go. Let's go, boys. Op med den. Du har ikke den anden hånd. Sådan der. Det var meget hårdere, end jeg havde regnet med det der. Det var sindssygt hårdt. Jeg startede næsten. Det var virkelig vildt. Jeg føler, vores tid var god. Jeg synes, vi gjorde det godt. Vi må se, hvad tiden siger. Ja. Vi er nået til afgørelsen. Jeg vil sige, det har været en kæmpe stor fornøjelse at have besøg af jer. Vi vidste ikke helt, hvad vi skulle forvente. Jeg vil sige, Team Ugly Birds, fantastisk indsats. Tusind tak. Meget hjerte, meget støtten op. Jeg kunne lide det, hvad vi så herover. Fantastisk også, lækker indsats. Meget professionelt, og den måde, at I virkelig teknisk går igennem banerne. Det smager sødt. Det smager sødt herovre. Tak for det. Tak for det. Fantastisk indsats på begge sider, som I virkelig. Men vi må til det. Det handler om at finde Danmarks hurtigste YouTuber, og jeg præsenterer nu afgørelsen. Og det er jo ikke lige meget det her. Der er en straf på højkanten. Så er I klar? Ja, vi er klar. Vinderen er... Team Kender Du Dingo! Hvad så, Dingo? Det er din skyld, og det er din skyld. Det er din skyld. Nej, det er din skyld. Det er din skyld. Mor kan bedst Hvordan kunne vi tabe det her? Det ved jeg da ikke. Jeg føler, vi var hurtige. Du var hurtig. Speedrunner og gået og alt muligt, jo. Nej, du er aldrig hurtig nok til noget som helst. Helt ærligt. Ja, vi har sådan set tabt dysten, og det betyder også, at vi skal have en straf. Den må vi selvfølgelig ikke glemme, så ja, lad os komme over til straffen. Vi er kommet til det, og I skal vide, hvad straffen er. Er I klar? Altså, kan vi bare springe det over, måske? Der er ikke noget at gøre. Altså, Der er et vinderhold og et taberhold, og er I klar? Hvor meget blod skal jeg med? Det er vi. I Wowpark har vi nogle pligter og nogle ting, vi skal have gjort. Og i dag, der har I, på grund af at I har tabt, vundet æren af, at I skal mude ved gæderne. Hvor lang tid tager det cirka, hvis man sådan er dårlig til det? Det kan man sagtens gøre på 2,5 timer. Men det regner jo. Ja, men altså, det skal jo gøres, gutter. Vi skal til det. Til det, gutter. Det er ikke det her. Det er så fantastisk, drenge. Skal jeg prøve at tage noget af det der op? Ja, kom. Ja, gør det. Yes, op på. Teamwork. Ja, jeg har den. Sindssygt godt, det der. Det er vanvittigt. David, du hjælper ikke så meget. Nej, vi skal have det hele op, sorry. Ja, Det var meget lort jo. Føj, der mangler lidt. Se bro derovre. I mangler lidt derovre. Og lidt mere lort der. Og så gik YouTube ikke længere, hva'? Nej. Så kører vi. Du kører bare, David. Ja, det var første læs ud af 15. Det er jo godt nok. Ja, vi har et par timer endnu. Men tusind tak, fordi I har set med på den her video. Det har været en kæmpe fornøjelse. Og tusind tak til Wowpark for, at jeg måtte komme herud og få den her oplevelse. Det har været mega fedt. Husk nu, at I kan komme og møde mig den 6. juli. Og ja, der bliver mega fedt til den dag. Så kom og mød mig. I kan få autografer, billeder, og I kan prøve en masse af alle de her sjove forlystelser og forhindringsbaner. Vi ses i næste video. Hej!